Kom nu, Wallah, lad være. Nej, jeg gør ikke noget med det, jeg mener det, Lo. Okay, Tulgaj. Du har... Ja. Tulgaj. Ja. Tulgaj. Ja, tag bare selv. Tulgaj. Jamen, du ligner en terrorist. Du ligner en terrorist. Du har en 5 liters dunk. Okay, og en 3 liters dunk. Du ved, når dunkene... Du ved, når dunkene de er helt fyldt op. Ja. Så er der 5 liter den ene, og 3 liter den anden. Ja. Du står midt i en sø. Du kan fylde ind og ud, så meget du vil. Hvorfor griner du? Kravet er, at du skal 4 liter vand over i den store. Ja. Hvordan vil du gøre? Hvordan vil du gøre? Jamen, Jeg får det ved 2 gange. Okay, du fylder 5 liter stunken helt op. Ja. Hvor mange liter kan der være i den? Ja, det går 5 liter i. Okay. Ja. Hvor meget kan du så hælde over i den lille? Jeg kan hælde 3 liter. Okay, hvor meget er det så tilbage i den store? Der er 2. Så hælder du 3 liter stunken ud. Ja. Okay? Ja. Hvor meget kan der så være i den? Der kan være 3 liter, men du har 2 liter i den store, det er ikke rigtigt? Ja. Når du hælder dem over, hvor mange liter er der i den lille så? I den lille? Ja. Men der er ingenting. Så er der ingenting. Hvis du hælder de der 2 liter over i den lille dunk, hvor mange liter er der så i den lille dunk? Der er jo ingen liter. Er der 4, så er der 4. Hvad snakker du om, når så der? Hvis du hælder det hele ud. Hvis du hælder det hele. Få det her. Få det. Nej, okay, hvad så? Så er der, nej, foran. Ja. Lad nu være lige. Nej, der er foran, hvis du hælder det der 5 liter, ikke også? Hvis du hælder det der 5 liter ud. Nej, du hælder Altså den de dunk. 2 liter, de 2 liter, de er i 5 liter stunken. Okay, er det ikke rigtigt? Ja. Hvis du hælder 3 liter stunken ud, så den er tom. Ja. Og så tager du de der 2 liter og hælder over i den lille dunk. Hvor mange liter er der så i den lille dunk? Jeg er 2 liter. Okay, der er 2 liter. Hvor mange liter kan der så være tilbage, når der er 2 liter i en 3 liter dunk? Jeg 2 liter til. Ja, nej, der er 1 liter tilbage. Der kan være 1 liter tilbage. Ja, 1 liter tilbage, ja. Okay. Hvad gør du nu så? Hvorfor skjuler du det nu, Amal? Hvad gør du nu, når du har 1 liter tilbage i den lille? Jamen, dem hælder jeg ud i den store. Dem hælder du ud i den store, ja? Ja. Okay, og hvordan får du 4 liter i den store nu? Men der har jeg nu, så er jeg 4 liter. Nej, du har 1 liter i den store. 1 liter i den store? Ja. Nå, jamen så... Det er overrasket, at det kom så langt. Det gør det rigtigt. Den lille. Den har fat i den. Den er ved at have fat i den. Helt op. Ja. Den helt op. Og hvor mange liter er den lille så? Ja, så er der ingen i den lille, når jeg fylder den helt op. Den anden. Fylder den helt op? Ja, jeg fylder den helt op, så er der 3 liter i, ja. Ja. Hvad gør du så? Og så hælder jeg den i den store. Ja. Så er der 4 liter i den. Ja, Ja, så. det er flot. Ja, så. Det er godt. 100%. Jeg har forklaret dig løsningen 3 gange. Ja. Er du glad for at du har fat i den? Ja, tam. Det er ikke Fuck, du er sygt. Ja,